Da man kom på dag 1, der følte man sig som en del af holdet. Det er en meget flad struktur. Hvis jeg vil snakke med den øverste ledelse om noget, så kan jeg bare åbne døren og gå ind. Man bestemmer jo lidt selv tempoet for, hvor stærkt ting skal gå. Så hvis du siger, nu har jeg rigeligt i det, jeg skal lave nu, jamen så er de meget forstående over for det. Og så når du siger, nu begynder jeg faktisk at kede mig lidt, jamen så får man nogle flere arbejdsopgaver. Man får lov at røre ved en masse processer i ens praktikperiode, og dermed har du en ret god ballast til at skal videre på arbejdsmarkedet. Vi laver lidt af det hele her. Det er ikke sådan, at jeg kun sidder og laver tidsplaner. Jeg kan også få lov til at sætte og tage mig noget økonomi, og jamen, vi har beboerhåndtering her. Det synes jeg er rart, at vi ikke bare bliver sat i en kasse og får at vide, at du skal lave det. Der er mange alsidige opgaver, og det betyder også, at jeg kan vælge lidt til og fra og kan fordele opgaverne med kollegerne, sådan, så vi laver det, vi er bedst til. Det er meget frihed under ansvar, så det vil sige, at der er faktisk ikke rigtig nogen, der holder øje med, hvad vi sådan render og laver, andet end at de stoler på, at vi udfører den opgave, vi skal. Som praktikant er det vigtigt, at man er initiativrig, at man selv søger at lave noget og påtager sig noget, fordi de er påpasselige med ikke at fylde for meget på. De vigtigste egenskaber, det er nok, at man er åben og klar på at lære nye ting, og så er det vigtigt, at man er ydmyg. Jo mere ansvar man vil tage, jo mere får man, og det gør jo også, at man vokser med opgaven. Vi er en god, sammentømret flok, der trives, og vi bliver også placeret med nogle mennesker, vi kan med. Der er et rigtig godt socialt sammenhold. Og så har vi en rigtig god personaleforening, der holder et hav af arrangementer, som man kan deltage i. Det synes jeg faktisk er fantastisk, at det ikke kun er med arbejdsbriller, man kan se hinanden, men man også kan have noget socialt til at fungere ved siden af. Det giver noget sammenhold, og det giver noget socialt, og så giver det en masse at snakke om i hverdagen.